I dag der er vi Grief en meget dårlig server. Ja, meget, meget dårligt. Ja. Så. Let's begin, bitches. Yeah! Ui. Og se den her svømmehal. Ærgerligt. Jeg falder ned. Jeg laver bare hul igennem hele. Kan man ikke bare holde den nede, egentlig? Nej, det tror jeg ikke. Nej. Skal vi tage den her vej her? Ja, jeg kommer også. Så bare se det nuke og kreativt. Ja, det er også det, jeg har gjort. I can hear you. Okay. Se min nuke her. Pro nuke, hva'? Nuke, guys. Oh my god, hvor fuck er din? Sådan er min, ikke? Det er fordi, jeg klikker ikke. Det her, det er nuke og kreativt. Nuke mode. Kreativ. Sådan der. Fuck, der var lige nogle... Sølvfisk. Så det her hus. De har brugt de forkerte sten, de har. Se det her hus her. Ja, de har brugt de forkerte sten. Fuck, det er ærgerligt, mand. Grineren. Skal vi gå nedenunder? Nej, der er ikke noget nedenunder. Okay. Det sværmer bare med de der fisk. Okay. Det var godt nok langt ned. Nu får der noget. Okay. Prøv at gå op og se huset. Ja, hvor er det pænt, mand. Wow. Jeg kunne ikke gøre det bedre selv. Jo, jeg kunne. Fuck, man, det ser vildt ud. Alle de der sølvfisk, der er der. Bøsser, de har brugt det her, jeg ved, jeg kære det. Okay, det sten. Jeg går nok ned i lava. Vi kan også sætte et link ind af vores note, som vi bruger. Ja, Nodus. Det er helt vildt godt. Og vi kan også sætte IP'en ind. Til den her server. Ja, til serveren her, så kan I selv grief lidt herpå. Fuck, world saved. Hvor er det godt. Det var helt vildt godt. Ja, så gemmer de den her. Hvor dumt. Det var da bare godt. Okay. Jeg tager det der med warps. Okay. Hey, jeg kan se det andet. Så. Kan man det? Ja. Skal vi bare tage... Jeg går og tager pyramiden. Kom over og kig på pyramiden. Hvor er det? Der. Hop direkte opfra ned i den. Okay, du må ikke tage noget. Ja, okay. Klar. Jeg vil med. Fuck. Jo. Det dækker lidt. Jeg tror, det bliver den bedste video, vi har. Ja. Og husk at subscribe og like, hvis I gerne vil se flere videoer. Se, der er en til, der har brugt de der dumme blokke der. Kæft, de dumme der. Altså, dårlige. Altså. Nej, nu ryger jeg ned. Det er mega irriterende, ikke? Ja. Hey, der er sgu et lille hus her. Tag det. Der var en høns i det. Okay, kom, vi går ned på den nederste sal, ikke? Og så nakker vi alt gulvet. Ja, og så gør vi det også med de andre. Og så er det bare sådan en kæmpe stort hul til sidst. Men vi starter med den nederste. Det må du jo være i univers. Okay.
Hvad gør det? Det kan ikke ødelægges. Det kan ødelægges for mig. Prøv selv at se over mig. Prøv at kigge på mig. Prøv bare at se mig så. Så bare kig på mig, når jeg gør det.